Mit navn er Jan Graus. Jeg elsker at skabe kunst. Det skal ikke kun være til at se på, men man skal føle det. Jeg starter altid med farverne. De er drivkraften bag mine værker. Når farverne rammer lærredet, så begynder figurerne at dukke op af sig selv. Det er som om de lever deres eget liv. Denne spontanitet, det er den, der gør min kunst unik og levende.